Ja, som far er det jo fantastisk at være med til. Som en, der holder meget af kirken her, efter vi har boet her i 10 år, har det også skønt at være her og mærke det liv og alt det gode, der sker her. Og inden jeg læser fra Apostlenes Gerninger og går ind i det, jeg skal tale om i dag, så har jeg lyst til at også sige en... skal se, om det der virker. Jo, sådan. Så har jeg lyst til at sige en tak til alle jer, som lige har afsluttet efterskole, højskole og som sidder her i dag. Tak for den indsats, I gør for ikke den kommende generation, for de er her, men dem, som lige nu aktivt er i de der enormt formative år i deres liv. Tak for jeres hjerne, tak for alle de ekstra snakke, tak for bønderne, og tak fordi I er med til at skubbe noget i gang, som man måske kommer til at se folde sig ud om 30 år. I er enormt værdifulde, og Gud han skal velsigne os i det, I gør der. Jeg vil gerne læse nogle vers, og de kommer op her, men jeg er ikke sikker på, at jeg kan læse helt ned på monitoren dernede. Så jeg læser lige fra... se, nu kommer jeg for langt hen. Jo, sådan. Jeg læser fra min Bibel her i Apostlenes Gerninger 2 og vers 42. Og det er talt om den første kirke. Jeg skal tale om fællesskab i dag. Jeg skal tale om det kristne fællesskab. Og situationen her er, at hvis vi nu foretager det tankeeksperiment, at hvis vi, som er her i dag, og en del af os er vokset op i kirkelig sammenhæng, har haft mange gode år til at finde ud af, hvad troen handler om, nogle af os ovenikøbet, startede helt som børn med at lære kristne historier. Hvis vi bare foretog det tankeeksperiment, at næste søndag, så var der 3.000 mere her. Hvad ville vi så gøre? De havde ingen kristen baggrund. De havde ingen historie med sig. De havde ingen oplæring. De havde ikke været en del af den historie, vi havde. Hvad ville vi så gøre? Her er, hvad den første kirke gjorde. For det var deres virkelighed. De holdt fast ved apostlenes lære, fællesskabet, brødets brydelse, bønderne. Hver og en blev grebet af frygt, og der skete mange og under og tegn ved apostlene. Men de troende var sammen, og de var fælles om alt. De solgte deres ejendom og ejendele og delte det ud til alle efter enhvers behov. De kom i enighed i templet hver dag. Hjemmebrød det brød, der spiste sammen og jublede, og oprigtige af hjertet priste de Gud og havde hele folkets yndest. Og Herren føjede hver dag nogle til, som blev frelst. Vi har været igennem et år, halvandet, hvor vi er blevet presset og strukket og udfordret og begrænset. Nogle gange der har vi måske i vores del af verden tænkt på, hvordan vil vores trosliv egentlig se ud, hvis vi kommer ud for en eller anden form for forfølgelse? Nu har det jo ikke været forfølgelse som sådan, udover det er en virus, der har forfulgt os alle sammen. Men vi har alligevel oplevet, at mange ting er blevet taget fra os. Og når mange ting bliver taget fra os, så er det vigtigt at overveje, hvad giver vi ikke køb på? Hvad er umisteligt? Og her er der fire umistelige ting, som der står, at den første kirke hold fast ved, dedikerede sig til, organiserede deres liv omkring, havde som primære prioriteringer i deres tilværelse. Apostlenes lære, vi har allerede hørt her om Guds ords betydning, fællesskabet, som jeg skal sige noget om i dag, brødets brydelse, jeg skal lige nævne det, og så også bønderne, og en del af bønnen er jo også lovsangen. Jeg vil sige, at hvad end vi kan miste som kristne, så kan vi ikke tillade os at miste det. Det er lidt ligesom det her bord. Det står på fire ben. Og et bord kan godt stå på tre ben. Det kan en stol også, som du sidder på lige nu. Sådan nogle skamler, taburetter kan godt have tre ben, men de er ikke nær så stabile. Hvis det står på to ben, så er du virkelig en balancekunstner, hvis du kan sidde på den. Jeg havde det med at sidde og vippe i skolen. Min lærer sagde heldigt, Tolly, du må ikke vippe. Hvorfor ikke det? Fordi så stod den jo reelt kun på to ben. Og så var det nemt at falde.
Men når vores kristne liv står på de her fire ben, så står det på noget, som holder. Men det, der er vigtigt, det er ikke bare, at vi kender til de her fire ting, fordi jer, der har kommet i kirken en tid, I vil udmærke godt kende til de her fire praksiser, livsprioriteter. Men det, der er spørgsmålet, og det, jeg skal sige lidt om i dag, det er det, at vi rent faktisk har forpligtet os til det. Der er et citat her, jeg læser lige på engelsk først, og så prøver at give min egen lille fordanskede overgave af en mand, der hedder Arthur Rock. Han siger sådan her: "There is a difference between interest and commitment. When you're interested in doing something, you do it only when circumstances permit. When you're committed to something, you accept no excuses, only results." Der er en forskel imellem interesse og forpligtelse. Når du er interesseret i at gøre noget, så gør du det bare, når omstændighederne tillader det. Men når du er forpligtet eller committed, som vi også nogle gange siger på sådan denglish, til at gøre noget, så accepterer du ingen undskyldninger, kun resultater. Vi kender først betydningen af det her skriftsted, når vi har forpligtet os med vores liv. Og vi siger, at vi sætter det før alt andet i vores liv. Og når vi har det, så har vi fundet et eller andet, som har en enorm forvandlende kraft, både for os og for de mennesker, som vi er en del af. Selve ordet fællesskab her, vil nogen også kende ordet på det græske, den græske tekst, jeg skrev på, ordet koinonia. Det er sådan et ord, som både betyder fællesskab i betydning, at man deler noget. Det skal jeg sige noget om, det med at dele liv. Det betyder også faktisk at give. Ordet bruges nogle gange om et offer, om en kollekt, om en gave. Så når der i vores oversættelse står ordet, jeg vil gerne skrive til jer om indsamlingen til de hellige i Jerusalem, skriver Paulus flere gange i Korintherbrevet for eksempel, så bruger han faktisk ordet koinonia. Jeg vil gerne tale til jer om fællesskabet i betydningen gaven, indsamlingen, gavmildheden. Det er en del af fællesskab, som vi også allerede har hørt, at være gavmild og give. Og så bruges ordet også om nadveren. Om det at have fællesskab, fælles måltid med hinanden, med Jesus selv midt iblandt os. Vi lever jo i et samfund, hvor der er et dybt følt behov efter meningsfyldt fællesskab, og der er også et kæmpe underskud for mange mennesker på at være et sted, hvor man virkelig føler sig elsket som den, man er, og hvor man får lov til at bidrage. Og det er jo den vision, som Guds rige er, at vi skal være sådan et fællesskab. Jeg skal forsøge at sige lidt om, hvordan vi reelt skaber ikke bare ideen om det, ikke bare illusionen om det, måske ikke bare tanken om det, men realiteten af det i vores liv. Jeg kan godt tænke mig at spille et lille stykke musik nu. Det er ikke mig, der spiller det. Jeg tror, at det er Knud, der spiller det. Det er gammel musik fra 1954. Det er Louis Armstrong and his All Stars. Fra en LP, der hed Louis Armstrong Plays V.C. Handy. En blues-legende. Og grunden til, at jeg spiller det her, ikke bare for lige at give en lille tænkepause, musikpause, det er god musik, synes jeg. Men for at stille spørgsmålet, hvem er det egentlig, der bidrager her? Prøv at spørge jer selv. Hvem bidrager? Hvordan bidrager det? Og hvordan skaber de en helhed med det, de bidrager med? Så kan vi bruge det som billede på at skabe et fællesskab, hvis vi kan få det til at køre.
Og så synger han videre. Så hvem er det, der bidrager her? Alle? Hvilke toner hører I? Hvilke stemmer hører I? Henriette, hun hører en bas. Hun er gift med en bassist. Det er godt, Henriette. Hvad hører I mere? Klaver? I hvert fald to forskellige slags horn. Ja, der er en trombone. Hvad er det? Ja, trompet. Louis Armstrong spiller selv på trompet. Hvad hører I mere? Piano? Trommer? Sangstemme? I mange faktisk en. Ja. Der var også en klarinet, og der kommer en solo lidt senere, som I ikke fik med. Den hedder Land of Blues, så der er nogen, der gerne vil høre den. Hvorfor spiller jeg nu det her? Jo, for at sige, sådan er et fællesskab. Alle bidrager. Alle bidrager med noget forskelligt. Der er forskellige, der tager føring til forskellige tider. Der er forskellige andre, der bakker op om dem, der tager føring til forskellige tider. Der er nogen, der er i baggrunden, der er nogen, der er i forgrunden. Men hvis ikke de alle sammen er der, så bliver det ikke til det, som det skal være. Og det, der så er det kendetegnende for det kristne fællesskab, det er, at her er, som vi allerede har hørt det, i forhold også til Roligan, her er Jesus-melodien. Vi bidrager alle sammen til på vores måde at fortælle om Jesus. Og det betyder ikke nødvendigvis, at vi stiller os op og siger Jesus, Jesus i hver anden sætning. Vi kan fortælle om Jesus ved at leve med glæde, ved at bede i vores hverdag, ved at give en hjælpende hånd, ved at komme med en opmuntring, ved at lægge tid i at lave kaffe til dem, der kommer i kirken, ved at lave noget for børnene, osv., osv., osv. Men vi bidrager alle sammen. Og det er, det er Jesus, som er melodien, der er ham, der holder os sammen. Den her forsamling vil aldrig nogensinde være sammen, hvis ikke det var for Jesus. Vi er simpelthen for forskellige til, at vi nogensinde skulle mødes og være sammen. Men det er ham, der er melodien. Det er den melodi, vi har lyst til at synge. Og vi vil synge den sammen med nogen, fordi vi kan godt synge solo. Ja, det kan vi godt, men det bliver lidt træls at høre på i længden. Vi kan også spille et instrument, det bliver også lidt ensformet i længden. Men når vi er sammen, så bliver der en helhed, som bliver større end de dele, som vi kommer med hver især. Og det, der også er vigtigt med det kristne fællesskab, det er, at det er et åbent fællesskab. Fordi man kan godt have et stærkt fællesskab, som er et lukket fællesskab. Men det, som vi er kaldet til, det er faktisk at være et band, hvor man godt kan komme med sit instrument og så spille med, hvis man har lyst. Og så kan godt være, at man spiller lidt falsk, og det kan godt være, at man ikke helt falder ind, men så er der nogen, der hjælper en, så man finder sin stemme, og man finder sin melodi. Sidste efterår, der var Rita og jeg sammen med min søster og svoger i Rom, lige i det der vindue der, hvor man kunne slippe afsted ud af landet. Og der var vi to aftener hen og spise et sted. Og der kom der sådan nogle mennesker, bare satte sig ned og spillede noget jazz. Det er faktisk det, jeg kom til at tænke på det her. Og så var der en, der spillede lidt, og så gik han. Og så kom der en anden, og så sad der en, og så var der sådan, det var sådan rullende hen over aftenen. Og vi blev siddende bare for at se, hvor længe de blev ved med at spille. Men det virkede, som om de hyggede sig. Jeg tænkte, det er et fantastisk billede på det kristne fællesskab. Vi kommer med det, vi har. Og der var også et par der, de spillede faktisk ikke ret godt, men de andre, de... og så trak de dem lidt til side og hjalp dem lidt, og fik dem til og så videre, og hjalp dem med at stemme deres, hvad det nu var. Der var også en, der havde fået ikke kun cola at drikke, og han... Ham hjalp de også til at dæmme sig lidt, ikke også, og så videre. Men det der med, at alle er med, og derfor så er en gudstjeneste, det er heller ikke først og fremmest en event, det er et fællesskab. Hvor vi deler Jesus, men vi deler også noget af os selv i virkeligheden ind i fællesskabet. Og vi er kaldet til ikke at lave et lukket fællesskab. Da vi boede her i Maja, der gik vores datter, Anne til ridning ude i Kongsdal. Og jeg ved ikke noget om ridning, men hun blev meget begejstret for ridning, dressur og spring og sådan noget. Og så vi var heller ikke, da hun begyndte at gå derude, der vidste vi heller ikke noget om, at så var der noget, der hed stævner. Og på en eller anden måde, så kom det til at falde sådan i vores familie. Rita, hun fik mig overbevist om, hun kunne ikke bakke med en trailer, så sådan noget med at køre heste til stævner, det måtte være min opgave. Og så fandt jeg ud af, da jeg kom til det der hestemiljø, nu er der nogen, måske nogen her, ved rigtig meget om heste, men da jeg kom til det der hestemiljø, det var virkelig et stærkt fællesskab.
Og det var folk, der virkelig gik op i det her, og de kørte timer med deres heste, som de brugte mange tusind kroner på. Vi lejede bare en ud, du ved, og så videre. Og så stod de der, mens deres tit datter havde halvanden minut på springbanen, og jeg stod og tænkte, hold da op, det var mange timer for det her halvanden minut. Men de virkede meget begejstrede for det her fællesskab, og så stod jeg der ved siden af sådan en mand, kan jeg huske, og så kigger han på mig, og så siger han, ja, siger han, det er en flot nordbakker, den der. Nordbakker. Så gik det op for mig, han snakker om hesten. Nå ja, og den har sådan en flot kryds henover. Ja, den er... Og de snakkede simpelthen, de snakkede dansk, men jeg forstod ikke, hvad de sagde. Og så tænkte jeg, kan jeg vide, hvor mange af jer, der har det sådan, når de kommer i kirken? Men vi er kaldet til at lave et fællesskab, som er stærkt og som er åbent. Og vi spiller en melodi, som folk de kan få lov til at spille med, og hvor vi engagerer os og giver os selv ind i fællesskabet. Fordi det er nemlig sådan, at når du tjener ind i fællesskabet, så bliver du en del af fællesskabet. Den modsatte del er også sand. Når du ikke tjener i fællesskabet, så bliver du en tilskuer til fællesskabet. Og det er fint nok. Det er fint nok at være tilskuer. Det er fint nok at se, hvad der sker. Det er fint nok at se, hvad det her det er for noget. Men i længden, så har vi alle sammen lyst til at være en del af noget, hvis det virkelig skal fylde i vores liv. Og hvis du ser og spekulerer på, kan vide, hvordan jeg egentlig kommer ind i det her fællesskab, i den her kirke og alle de her mennesker, og ligesom kommer til at føle mig som en del af det her, så skal jeg sige dig det. Du kommer til at blive en del af det her fællesskab ved at tjene ind i fællesskabet. Du siger, ja, men nej, jeg har da ikke noget. Der er så mange dygtige mennesker her, og jeg kan knap nok spille på triangel og prøve at se dem der. Og det er slet ikke sikkert, at du skal spille noget. Men hvad har du? Og når du giver det, giver af dit hjerte, det, der betyder noget for dig. Det kan være, at du har et eller andet særligt hjerte for teenager. Det kan være, at du har virkelig en passion for at gøre noget for forretningsfolk, som bruger hele deres liv på at leve efter enormt ydre præstationskrav og er udsultet i deres egen sjæl, eller hvad ved jeg. Men når du kommer med det, som er dit instrument, dit bidrag, tjener med det, giver dig selv, risikerer på en eller anden måde også at lægge noget ind i et fællesskab, også selvom du måske tidligere er blevet såret af fællesskaber, skuffet af fællesskaber, svigtet af fællesskaber, for hvem er ikke det? Men kommer og giver. Det var sådan, den første kirke, de skabte det her, som der ikke var nogen, der kunne stoppe. Selvfølgelig var Peter fantastisk. Og selvfølgelig var Johannes et helt særligt menneske. Men det var de 3.000, der var kraften, motoren, bønnen. Det, der ikke kunne stoppes. Man kunne godt stoppe 12 mennesker, men man kunne ikke stoppe 3.000. Og det var det, at folk gav sig selv. Hvordan gav de sig selv? Jo, de solgte deres ejendom. Ja, så mener man det, ikke også? Altså, jeg kender søskende, der er blevet uvenner bare på grund af en eller anden elendig arv fra deres forældre, som de ikke kunne blive enige om. Men her kom folk frivilligt og gav af deres værdier og lagde det ind i fællesskabet, og så sagde de ikke, og så ville jeg jo gerne have, for det første, at jeg får en plade, hvor mit navn står på, så man kan se, at det er mig, der har ligesom givet det her, ikke også? Det kan man jo se i nogle kirker. Eller heller ikke sådan, at hvis jeg skal give, så vil jeg gerne have, at de penge, jeg giver, de går til Tanzania, fordi jeg har et eller andet særligt hjerte for Tanzania. Jeg synes, hvis jeg skal give, så skal jeg også have lov til at sige lidt om, hvor det skal gå hen. Nej, nej. De gav det bare. Ind i det der vi. Og det er enormt meget modkultur til den tid, vi lever i dag. Fordi vi er ligesom vant til, hvad kan jeg få? Og hvis jeg ligesom skal give her, og hvis jeg ligesom skal give noget bidrag, så forventer jeg i hvert fald også, at det bliver sådan og sådan og sådan og sådan. Men som Christian han sagde det her før, jeg har valgt at blive lille. Det er faktisk sådan, man skaber fællesskab. Ja, jeg vil da gerne opleve, at jeg også får lov til at gå beriget hjem. Og ja, jeg vil da også gerne opleve, at det jeg gør, det bliver værdsat. Selvfølgelig, hvem vil ikke gerne det? Men et fællesskab starter ikke med mig.
Og det slutter ikke med mig. Det er os. Og det er ikke kun os. Det er ham. Det er sådan, vi ligesom skal have hjertet omkring det med fællesskab. Og hvis jeg nu skal give sådan en rigtig god lakmustest, I ved, lakmustest, det bruger man i kemien for ligesom at se, hvordan syre-basebalancen er i en eller anden væske. Hvordan er det med pengene? Fordi Jesus han siger et sted, at der hvor din skat er, hvad det er, der vil dit hjerte være. Og han siger, samler jeg ikke skatte på jorden, samler jeg skatte i himlen. Hvor møllerust ikke fortærer, og hvor tyve ikke bryder ind og stjæler. Så hvis du bare vil spørge dig selv, okay, hvordan kan jeg ligesom lægge mere af mit hjerte ind i fællesskab? Begynd at give dine penge. Begynd at give din tid. Begynd at give dit overskud. Jamen, det kan jeg slet ikke overse. Nej. Men det er det, der er så fantastisk, at når du kommer ind i det her band, så er der et eller andet, der løfter. Det er altså ikke det samme som at sidde og øve derhjemme, skalaer. Der er et eller andet, der bare federe ved det. Det gør bare noget større. Det gør noget mere. Det bliver rigere. Det bliver meget mere meningsfuldt end det, som du og jeg kan gøre selv. Så for eksempel, når man skal være med i kirkefællesskab, så er et godt sted at starte, det er jo at komme om søndagen. Og der er nogen, der ligesom tænker, hvor få søndage kan jeg slippe afsted med, så jeg vil bare sige, så er der et stykke at gå til, du er committed i hvert fald. Men det der med at komme om søndag, det er kun en begyndelse. Fordi der stod her, at de faktisk samledes dagligt i hjemmene. Og det er ikke fordi, jeg mener, at vi behøver at have sådan officielle samlinger, hvor jeg tror mere, det er sådan en uformel kryds og tværs, som man spiser sammen, og man deler ud af det, man havde, og man var med til at bakke op om hinanden. Og sådan tror jeg egentlig, tienden også er. Tienden bliver også nævnt, altså 10% af indkomsten ind i det, som er mit åndelige hjem. Det er ikke et endemål, det er en god begyndelse til at have en praksis, hvor Jesus ejer mine værdier. Og han kan bede mig om, hvad han vil. Og jeg må bare sige, efter rigtig mange års kristen vandring, han kommer aldrig til at skylde nogen noget. Aldrig. Jeg har spildt mange penge. Helt ærligt. På alle mulige ting. Jeg har aldrig spildt de penge, jeg har givet til ham. Og jeg har lært, at de gavmilde, det er sjældent dem, der er rigest. Fordi gavmildhed kommer ikke ud af mængden, du har. Gavmildheden kommer ud af dit hjerte. Det er ligesom man siger, hvis du skal have noget gjort, så find nogen, der er travlt. Hvis du vil finde nogen, der er gavmild, så find nogen, der giver, selvfølgelig. Ikke dem, der har mest, men dem, der har en praksis af at give. Og det at være med i et fællesskab, hvor mange giver tid, penge, opmærksomhed, bøn, det har den der evne til at løfte og skabe noget, som bare virkelig er et udtryk for Jesus. Og selvfølgelig kan man i et hvert fællesskab finde fejl og mangler. Og det kan man helt sikkert også i det fællesskab, jeg selv er en del af, og muligvis også her i Maja, selvom det er svært at forestille sig på den her smuk søndag. Men alligevel er det sådan, at vi elsker ikke Jesus mere, end vi elsker hans kirke. Fordi han er sin kirke. Og ikke bare kirke sådan universel. Det er det også. Men kirke som her. Fordi Kristus er inkarneret. Han er legemliggjort. Han er konkret. Han er det konkrete udtryk, der hvor vi er. Og når vi giver os selv, spiller vores melodi ind i det, så oplever vi, at så bliver vi taget ind i noget, som er meget, meget større end os selv. Og jeg bruger mange af mine vågne timer på at bidrage ind i det fællesskab som leder af en kirke, og har gjort det en stor del af mit liv. Men jeg må da sige, at jeg får der mere, end jeg giver. Så er der en. Vi har der er flere personer, men jeg tænker specielt på en i vores kirke. Hold fast, mand, hvor er han god til at opmuntre. Og han har en eller anden vanvittig evne til lige at ramme, når jeg har brug for det. Og så kommer jeg hjem fra en eller anden søndag og tænker sådan lidt, og slår mig selv i hovedet og siger, det kom du ikke særlig godt afsted med i dag.
Og så får jeg lige en sms fra ham. Fantastisk prædiken. Jeg ved godt, du er træt af at høre det, men det var helt vildt, og det forvandlede, og han er ikke normalt en, der sådan spreder om sig med store ord. Og så kan man... Og så har vi en ældre kvinde i vores kirke. Hun beder. Og så får jeg nogle af den der sådan sms fra hende. Ikke? Jeg bad for dig i dag, og så fik jeg det der billede, og så skulle du bare vide. Så kan jeg igen. Ja, du har gættet hende, Annette. Hun hedder Valborg. Og så videre, og så videre. Ja. Og så var vi havde sådan nogle opstartssamlinger for alle de forskellige arbejdsgrene i kirken. Og så var jeg sammen med dem, der leder vores ungdomstinesarbejde, og vi snakkede, du ved, mål for det kommende år. Og jeg må bare sige, efter at have mærket deres brand af dedikation og blive grillet i alle mulige spørgsmål og sådan noget, så gik jeg bare hjem og følte mig, hold fast, mand, hvor er jeg rig. Fordi når du kommer ind i det fællesskab, så giver det. Så er det selvfølgelig kræver det nogle gange, selvfølgelig er det nogle gange træls, selvfølgelig kan det være tunge omgange og alt det der. Det var det også i det første fællesskab. Men når det gøres op, så må man bare sige, hvor er det helt vildt, at Gud har skabt sådan et fællesskab på jord. Og vi får lov til at spille vores instrument og bidrage med vores del af den melodi, som hedder Jesus, sådan som vi kan gøre det. Og når vi tjener, når vi spiller med, når vi giver os selv, når vi bruger os selv, så kommer han og gør noget smukt af det, som ingen af os selv kunne gøre. Og så til sidst, så betyder ordet fællesskab faktisk også nadver. Nu er vi fejret dåb i dag. Og nadveren, det er jo fællesskabet med Jesus og fællesskabet om Jesus. Vi sidder ved samme bord. Og den kristne kirke var enormt radikal her. Fordi i den kultur, der var dengang, så spiste slaver aldrig sammen med herrer. Og hedninger spiste ikke sammen med jøder, eller jøder spiste i hvert fald ikke sammen med hedninger. Og grækere spiste absolut heller ikke sammen med ikke-grækere. Og mænd og kvinder spiste også ofte heller ikke sammen. Men det kristne bord, det var et fælles bord. Her spiste man sammen. Her delte man sammen. Og det var en social provokation uden lige ind i den tid, hvor den kristne kirke blev født. At man ville være sammen med. At man sad ved samme bord som. At man delte mad med nogen, man ikke i 1000 år ville sætte sig ned sammen med, hvis man gik uden for det rum. Hvad var det, der gjorde, at man samledes ligeværdigt om det samme bord med den samme herre? Ja, det var Jesus. Fordi at det var hans bord. Det var ham selv, som delte sig selv med os. Paulus siger i 1. Korinther 10, ved I ikke, at brødet, som I spiser, er fællesskab, ordet her, med Kristi legeme. Det oversættes i vores bibel, delagtighed i, men det er egentlig ordet fællesskab. Og bæret, som I drikker, ved I ikke, at det er fællesskab med, eller fællesskab om Kristi blod. Vi er taget med ind i et fællesskab, hvor vi er ved samme bord. Ingen er større, ingen er mindre. Vi har forskellige tjeneste, vi har forskellige baggrund. Ude i samfundet spiller vi forskellige roller, men ved det bord, der er vi samme sted. Vi er rundt om det samme bord. Vi har den samme herre. Alle er lige meget, fordi alle er uendelig elskede. Og her deler Jesus sig selv med os. Og vi deler os selv med hinanden. Det er det kristne fællesskab. Nu skal vi bede sammen. Lovsangerne må gerne komme frem. Og inden vi skal synge lovsang igen, så fik jeg en fornemmelse af, da jeg bad for gudstjenesten her, at Jesus, han ønskede at tage nogens hjerter, og enten koble dem ind i fællesskabet, hvor du siger, nu vil jeg gå fra at betragte og tage imod, og så vil jeg gå til at bidrage. Hvordan så end det skal være for dig nu, lige der, hvor du er nu. Du skal ikke gøre det for min skyld, andres skyld, du skal gøre det, fordi det er i dit hjerte. Og det vil det være, når Helligånden virker i dig. For han peger os til Jesus, og han peger os til det fællesskab,
som Jesus han bygger. Det kan også være, at du har været koblet på, og så har koblet dig af. Og du har brug for ligesom at koble dit hjerte på igen. Og hvordan ved man, om ens hjerte er koblet på? Jamen det er kun dig selv, der kan svare på det. Og det er ikke noget, man kan gøre op i timer. Det er ikke noget, man ligesom kan sige, at dem, der er meget på, de er meget dedikeret. Dem, der er lidt på, er lidt dedikeret. Det er ikke det. Det er hjertet. Og så ud fra de muligheder, du nu har, der hvor du er i livet. Hvis du er single mor med 3 små børn, så er det klart, at du har meget mindre tid end en i min alder, som er ikke længere har børn hjemme og så videre. Altså, livet er forskelligt. Det er et spørgsmål om hjertet. At koble hjertet på og sige, jeg vil være med til at spille i det band. Jeg vil være med til at komme med mit bidrag. Jeg vil være med til at tjene ind i det her. Igen, eller for første gang, at våge det. Og tro, at i et tid, hvor alle mulige fællesskaber, de enten skal være på distancen, skal være sikre. Og mange, mange, mange mennesker vælger den individuelle frihed over fællesskabet, der vil jeg plante mig ind i det. Og sætte det som ledende princip for hele min måde at bygge mit liv op på. Og Jesus, han kalder dig, og nu vil jeg bede en bøn, og jeg vil ikke, du kan bede der, hvor du er. Enten som en første, det vil jeg, eller som en, det vil jeg tilbage til, og så skal jeg velsigne den beslutning. Så lad os bede sammen. Jesus, jeg takker dig, fordi du bygger dit legeme op, også her i Maria, eller hvor dem, som sidder her i dag, ellers hører til. Hjælp os til ikke bare at være tilskuere. Hjælp os til at være bidragende. Hjælp os til ikke bare at ville være nogen, der sidder og ligesom vil underholdes, eller tages af, eller have behov mødt. Men hjælp os til at være dem, som hengiver sig selv til dit ord. Som hengiver sig selv til fællesskabet. Også til dit måltid og til bønnen. Og jeg beder dig for dem, som ligesom står og kan mærke i dag, at de har brug for i deres hjerte at sige, Jesus, det vil jeg. Hjælp mig. Tak, at du tager imod deres hjerte nu. Jeg beder dig også for dem, som ligesom skal finde tilbage til det. Tak, at du hjælper dem tilbage til det. Og er der nogen, de skal tilgive, så hjælp dem til at tilgive nogen, og måske sig selv, eller hvad ved jeg. Og tak, at du vil ligesom koble dem på. Hjælpe dem til at koble deres hjerte på. Sådan det er der, deres hjerte er. Det er der, deres passion er. Det er deres opmærksomhed er. Det er der, deres bønner er. Det går ind i deres måde at prioritere deres tid, ressourcer, interesse på. Og så tager du også med ind i noget, som er langt større, end vi kan drømme om. I Jesu Kristi navn.